Per Ole Petersen, hvorfor stiller du op til kommunalvalget? Jamen det gør jeg, fordi jeg har jo været siddet i kommunalbestyrelsen i en årrække. Jeg har siddet i 3 perioder, og nogen kunne måske synes, at så var det overstået, og så var lysten måske til at gøre nogle andre ting. Men jeg mener rent faktisk, at der stadigvæk er en række ting, som kan gøre os. Også ud fra det standpunkt, jeg har, hvor man kan sige, at jeg kommer jo fra Nexø, jeg kommer fra Østbornholm, og jeg brænder stadigvæk for, at der skal være fokus på, at det område, som er det østbornholmske, det må der være nogen, der kæmper for. Så det er en af de ting, der gør, at jeg fortsat har lyst til at stille op. Jeg brænder meget for, hvad der sker inden for børne- og skoleområdet. Jeg er lærer i det daglige, så det er vel ganske naturligt, at jeg følger med i det, der måtte være på det område. Det er jo et tidskrævende erhverv. Hvordan har du tid til det i de kommende 4 år, hvis du altså bliver valgt ind? Altså jeg må sige, at da jeg i sin tid sad i Nexø kommunalbestyrelse, så var det mere overkommeligt i den lille kommune. Det var mere overskueligt. Det er der ingen tvivl om. At sidde i regionsrådet eller den kommunalbestyrelse, vi har nu for tiden, den er faktisk arbejdskrævende, og man må prioritere. Men hvis man brænder nok for tingene, så tror jeg faktisk også, at man finder den tid, der er nødvendig. Derudover så kan man sige, med lidt rutine og noget erfaring, jamen så er der nogle af tingene, man skal ikke starte forfra, hver eneste gang man skal gå ind i en sag. Hvis du nu bliver valgt ind her 17. november, hvilken sag vil så være den vigtigste for dig? Som tiden er lige for øjeblikket, så er det spørgsmål om centralisering, som jeg er meget optaget af. Jeg er jo ikke spor i tvivl om, at når jeg stiller op til kommunalbestyrelsen, så ved de, der stemmer på mig, at jeg kommer fra området Østbornholm, og at jeg brænder for, at der fortsat skal være en udvikling der. Jeg synes, det er fint at have en hovedby, der hedder Rønne, hvor en tredjedel af borgerne på Bornholm de bor. Men for at holde liv i hele Bornholm, så er det helt sikkert, at der er nogen, der er nødt til at gøre et eller andet for, at vi fortsat kan have liv ude på kanterne også. Derudover kan man sige, at jeg savner indimellem det spil, der var fra de gamle kommuner, hvor Nexø og Rønne kunne kæmpe om beliggenheden for virksomheder. Det er meget vigtigt for mig, at der fortsat er arbejdspladser i det område, jeg kommer fra. Og det ved jeg, at de mennesker, som står bagved mig, at det ligger de også vægt på. Her til sidst et par ord om dig selv. Jamen, jeg kan sige, at jeg er jo lærer i det daglige. Jeg er, hvad kan man sige? Der er jo ikke meget tid til fritidsinteresser, men hvis det skulle være, så kunne jeg da godt finde på at spille volleyball. Det er jo noget, som hele vores familie den har brugt rigtig meget, meget tid på. 30 år har det vel blevet til, og selv børnene har spillet volley. Min kone har spillet volley. Så det har vi været meget optaget af. Ja. Vi får se, om der bliver tid til det efter den 17. november. I hvert fald, så vil jeg ønske dig... Altså, hvis ikke jeg bliver valgt, så kommer der en volleyballklub i Nexø. Sådan er det. Så det er enten eller. Ja. Ha' et rigtig godt valg. Tak skal du have.